Thank you.
det er godt nok været hack til stater. Ja, mundt ikke altså. Jeg var lige ved at få stjålet min koraldiamant. Nej. Og så den... Hvad vil du tage den ødelukke, mand? Nej, ikke så. Hvad så der på hjem? Ignorerer til mig. Det er løbe ud af nogle børn med tænd! Ej! Skal jeg sgu heller ikke lære til noget? Skal vi ikke gå op og tage en lille en? Jeg synes, vi trænger til det. Perfekt. Det er altid rart. Skrub dig hjem, jeg løbner! Nu til vi løbe ud! Kids, say no to drugs!